Kaja Kanepi i 2 sæt. Caroline, hun har en bare i første runde, og det vil sige, hun træder først ligesom øvrige af flere af de andre seedede spillere. Hun træder først ind i turneringen i begået af Gavrilova. Ja, virkelig dejligt. Ja, suverænt dybde hun får. Hun spiller forrygende tennis lige nu. Gavrilova. Hvor er det en fremragende forhold. Begyndt at fylde lidt for meget. Og hvor er det flot spillet, Halep. Der kom noget af det spil, vi kender indenfor. Og Angelique Kerber med. Jeg kan i hvert fald love jer, at der er tennis. Superslag det er Halep. Træningen. Direkte træning. Klokken 4:05 i nat. Direkte træning, der altså ligger forud for kvalifikationen i morgen tidlig, hvor vi sender fra klokken 06:30. Ej, det er synd. Det er ellers en god duel. Ja, hun står og tager... Ja, fremragende forhånd. Det kan være noget med opstregningen, at den er blevet lidt blød. Det sker jo tit. Det sker jo. Jo mere man spiller med en catcher, jo blødere bliver opstregningen, og så hvis den mister lidt tryk opstregningen, så kan de godt flyve lidt. Det kan også være et teknisk spørgsmål, men der fløj den Super Arena. Det er altså Patrick Nielsen, der for første gang nogensinde stiller op i supermellemvægt-klassen. Og det er altså stor kamp for Albertslund-drengen, der finder sted der i morgen aften. Men det her, det er altså fri. Ja, det er stærkt. Virkelig fantastisk, som hun får. Ja, Halep. Det er selvfølgelig nemmere sagt, når man sidder bag mikrofonen, end når man står inde på banen. Sådan der. Frem og stå på. Forventer vi, at det bliver offentliggjort på WTA's hjemmeside, og så vil vi også lave en post på vores Facebook-side om det. Det er simpelthen fortryllende. Færdig med tennisen, jamen så i morgen tidlig, der er altså kvalifikation til det australske Formel 1 Grand Prix. Men her der er der altså Simona Halep, der kan serve kampen hjem. Ja, det er flot spillet. Og det er selvfølgelig Gavrilova. Ja, super slået, det er Halep, og det den er ude, og meget, meget flot sejr til Simona. Til sæt, må vi sige, men stærkt kommet igen, men synes virkelig, at Gavrilova
hun er et navn, man skal holde øje med. Det var en øjenåbende præstation, synes jeg. Så forhånden er et våben, som hun kan komme langt med i international tennis. Vi